Så ankommer vores første kunde i dag, som skal have taget, eller have vasket deres vinduer med vaskeanlæg. Så det er bare i gang. Så bliver jeg færdig med den her kunde. Super lækkert resultat. Det kan altså noget. Super flot. Ja, det er en del af hverdagen, så han kommer hos en anden lille kunde. Så bliver det super duper. Nu til en anden opgave. Et sommerhus, som bliver udlejet, så må vi i gang, så vi kommer hjem. Men så bliver man sgu færdig med et super flot udlejningshus. Ja. Så mangler jeg bare en kunde med i dag, så er jeg færdig. Så blev vi sgu færdig med dagens opgaver. Jeg glemte lige at tage video af den sidste opgave, fordi at, kunden han snakkede, så sådan er det jo med nogle kunder, de kan godt lide at snakke af. Men I må da endelig sige til, hvis der er noget, I mener, jeg skal lægge en video op af, eller noget med noget. Så jeg skal have en god dag, folkens.